Jeg kan jo se, at politiet spiller CS og live på Twitch. Ha? Ja, man kan sige, vi har mange forskellige formål her, Iker. Det kan godt være, det bare altså, fordi vi havde også connection-problemer det første map, vi havde, så det kan godt være, det bare er, at deres servers er virkelig bare skrald i dag. Jeg har ikke spillet MMI så mange, så lang tid, så det ved jeg sgu egentlig ikke, om det er normalt. Men jeg kan bare sige, at vi sidder på samme forbindelse, så hvis der er en af os, der har problemer, så burde vi alle sammen have problemer. Det har været sådan lidt drygtvist, ikke? Ja, det er serveren, 100%, fordi det andet hold disconnected også. Ja, ja, og, ja, og du røg jo også, så det... Nå, men hvad siger I til det? Hvad... Nu kan vi jo ikke tage nuke, når vi lige spillet. Nej, altså, jeg er jo bare på Ancient, ikke? Det siger jeg bare, men jeg ved, at 04 han er jo ikke fan af det. Fordi nej. Han kan ikke finde rundt på det. Jeg er klar på det hele. Hvad er jeres permaband, Eastek? Dust 2 lige nu. Ja, så spiller ja, vi Dust. Ja, det er fint. Så spiller vi Dust. Man skal også have lov til at øve sig. Jamen, det er jo det, altså... Skal vi tage en 40 over Ancient? Se, hvad det bliver. Ja, det er fint. Jeg synes også, det er fint nok, at politiet gerne vil snakke med mig, når jeg ikke er mistænkt for at være påvirket af narko klokken lort om natten. Men også i dagstimerne, det er fint. Jeg synes det, altså har I kun tænkt sådan at game på stream, eller er det også noget med, at der kommer sådan en spørgerunde, eller hvad tænker I? Ja, det kunne det godt blive på et tidspunkt, men vi skal også lige sådan langsomt bygge det hele op, ikke? Det tager jo lidt tid for os at få styr på tingene, så i stedet for at vi bare, du ved, hopper ind i alt for mange projekter, så tager vi det sådan lidt en ting ad gang. Ja, ja. Men det kunne sagtens være, at vi lavede noget bare chat-agtigt på det, eller på Twitch også. Det vil give rigtig god mening. Ja, ligesom de der foredrag betjente nogle gange hopper ud og laver sådan noget på skole og sådan noget, så der er igen, der er ikke nogen forskel, om man sidder og gør det online, eller man gør det sådan ude på skolerne. Lige præcis. Og her, altså, du kan sige, det der med, at vi kommer ud til, ja, 300-400 mennesker, der sidder og følger med nu, det er jo mange flere, end jeg ville kunne nå på en skole. Der vil jeg måske være i en klasse, ikke, med 20 børn. Så her, der kan vi virkelig komme ud til mange. Så det er fedt. Så er vi klar igen. Så er vi fandme klar. Ej, sådan noget kamprup, inden I går ud på mission eller sådan noget. Eller mission, eller hvad man kalder det, patrulje. Nej, men det bliver mere, vi skal prøve at se et eller andet. Det kan godt være, man skulle, empowerment, ikke? Sådan en fælles kamp. Så... Fuld smadret midt. Hvor flyver vi ind? Ja. Midt. Bare midt. Ja. Yes. På. Yes. Højre side. Højre side. Han er væk. Han er faldet ned på side, tror jeg. Ja. Flyver op igen maps. Jeg ved. Der er en graveyard. Graveyard. Ved graveyard. En pit. Jeg holder op bag på CT. Barnes. Bare default. En lang. Ja, en library. En lang. To lang. M1. Ja, ikke hårdt. Ej, jeg ringer. Sådan der. Lagt clear. Sidste kort. Kort sidste. Ja. Varmt! Ja, yeah, man! Han bliver ved. Nu har en smoke til... Ja, det er en CT, den vil pikke den. Det var en dårlig smoke. En CT med CT, to CT. Og en dyb CT. Tak. Lagt clear. Very good, very nice. Nå, altså, når 04 siger, der flashes, så kigger alle væk. Nej, jeg nedstiger den bare for at vise dominans. Ja, lige præcis. Ja. Politiet skal ikke bestemme. Ej, for satan. Ja. Så fik jeg da lige på skud i nakken. Du nok bare lige afvende de der nades, der de lige smed i kranier på os. Ja, det kan jeg. Jeg flyver bare op ad den, og så ved jeg, det kan jeg andre bare lige afvende. Der er en ude i base airbags. Nice. Godt. Jeg smukker lige CT. Åh, der er en løb offside, en løb offside. First of all, just... Wish. Hvor er den henne? CT, tror jeg. Jeg ser hende. Tror jeg, jeg gælder med dem, de vil. Ja, fuck. Easy, det var tæt på whiff. Ej, jeg fucking... Øj! Tag ud af spillet. Jeg håber ikke, jeg er død. Du er stadig i live. Han er ved. Han er CT. Du tager bare CT. Ja, ligger på side. Ligger i vandet, tror jeg. Jeg er sikker på, at han er derinde. Det er han også. Den er der. Den er der. Han er bare helt åbent at se til. Clutch og kick. Tak. Presset rundt lige pludselig. Som man siger. Kan jeg så få et smid, måske? Okay, det kan jeg sige. Clutch eller bøde? Lige præcis. Det er ikke kick, det er den nat i detentionen. Vi ved, hvor du bor, ikke? Så. Nej. True. Ej, lad begynde spunge! Der er en til. Ja, midt og clear. Fuck, jeg elsker dem. De er fucking drej. Hjemme med drenge, mand. Var det min af? Slug den. Jeg tager den bare. Kan du lave dem på politiet? Ja, det er sgu meget mærkelig mandag i dag. Det havde jeg ikke regnet med. Der kom 04 sgu med på scoreboardet. Velkommen til, 04. Jo, tak. Det er fedt, at han er med. Ja, det var dejligt, altså. Vi er lige efter dig. Jeg kan jo ikke tage alle frags, jo, altså. Nej, bare ikke. Det var fint.
ramte os. Ja. Alle må være med. To lang, to bananen. Dang, det er tæt, dang tæt, Jax. Tror jeg. Ej, hvad er faldet ned, men. Ja, han er død nu. Nej, hvad? Jeg var svundende. Jeg ved, at jeg vi kom du bare lige bagfra? Fik du bare løbe, lov til at løbe igennem midt? Jamen, jeg gør lige to rigtig low. Ui! Hold da fast! Så er du tilbage! Prøv lige at høre her. Er du på tiden, der det er? Jeg lider 0-4, ikke mere. Du er ude for Amigo Kills, eller hvad? For at komme med på listen? Jamen, jeg er det så nødt til at gå min egen vej, jo. Når at de andre tager alt fra mig. Ja, men bait gent 0-4, ikke? Bait gent. Varmt. Åh, jeg lover, de flasher meget midt. Varmt, du fik en. Lortemolo. Rip. Han løb simpelthen igennem. Sygt. Der kom sgu en kylling, der svamte livet af mig. Han er en, en nede ved, hvad hedder det, bag? Ja. Hvad er side? Ja, pit. Ja, pit. Ej, hvor det ringe. Varmt. Jeg synes igen, det er mistænkeligt, vi har så god en T-side. Ja, der er lidt under. Ja, der også. Det er jo bare betjent 0-2-3-4 i en nødskal, altså. Ja, men det er hyggeligt, andre også vil være med. Altså, hvor end er betjent 0-1 og 0-5? Jamen, de gad simpelthen ikke lige at møde om eftermiddagen her i dag. Så, de skulle ud af fadøl. Vi har betjent 0-1. Ja, men vi har faktisk betjent 0-5, desværre. Vi har kun 4 setups lige PS3. Hey, det hørte du 0-3. Ja, var det ikke jo, han lavede det der med T. Spray logo ind i construction, ja. Ja, så højere. Sådan, jeg kan høre det der spray logo. Jeg kan ikke høre en skid, fordi du har snakket så meget på Discord. Så kommer undskyldningerne. Ja, det gør de. Hold kæft, mand. Så kommer undskyldningerne. Ja, præcis. Det var fordi, han ikke sagde skifter. Ja, det er præcis. Gør jeg gør. Det der, du blev med snak, der øjeblik, så jeg skifter jo så. Ja. Flash med skifter. Hold tål. En død med skifter. Der er mange B-boys, så bare lad os... En mere død skifter. Og Jax, det er modtaget. Kan du sætte kursen mod A? Lige skifter. Blander A, side skifter. Og Jax, det er modtaget. Hvis du blander bomben, så er det fint. Skifter. Jeg holder midt her. Og præcise meldinger og 4. En banan. Fød slope, skifter. Og mission to kill skifter. Det er så bare AP, skifter. Han er sikker på B eller andet sted. Skifter. Han står samme sted som sidst, ikke? Skifter. Snap back. Skifter. Får mig ikke to gange skifter. Okay. Betjent 02. Stopper du? Det er simpelthen for lol det her. Men er du 04 eller? Nej, 02. Vi vil lige have den helt rigtige radiokorrespondance her, ikke? Så hedder det betjent 02, betjent 02. Dropper du våben skifter. Vi skal lige, ellers ved jeg ikke, om du taler til. Det er rigtigt. Så godt, hvis man har Discord-overlag, så kan man godt se, hvad man snakker om. Fedt. Det kan ske, skifter. Det er HV'et til døde, eller hvad? Nej. P90'et. Jeg lover betjent 04 styr på dem, mand. Jeg skulle lige lave en isetag, hva'? Hold kæft, mand! Nej! Sådan, fire. Vi fik det med. Han skal satme ikke tro, at han kan løbe om hjørner med 0-4, det kan jeg godt sige. Det fik han lært på den hårde måde. Hvad for det? Helt kniv lige i ryggen. Der er de tre modus her. Eller det. Jamen, så må du vise, at du kan nogle lineups, ikke? Jamen, jeg ved ikke, om det fungerer på 64-stik der. Er det ikke, når du gamer med? Det er tre betjente fra Klos tilbage. Nates, det er virkelig underligt. Ja, ikke... De begyndte at streame på Twitch, og så spurgte jeg, om de gad game. Det var de klar på. Den er clear i hvert fald. Fuck, det kan noget der, så spiller ofte med dem. Det kan sgu godt ske. Hold da, hvad laver du der? Ja, det bliver det godt nok heller ikke. 4 han ud af hånd. Jeg er ude af jagt. 0-4 baiter as always. Ja, det er bait chill sådan her over. Jamen, guys, hvad er det? Hvordan tror jeg herovre? Han er så forvirret. Ligger en AV i vandet. AV i vandet. Lad os se. Det var fuldstændig outsmart, den outplayed, han slet ikke egen med en rotation overfor A. Det var virkelig outplayed, det der. Kæft, mand. Voldsomt. Jeg blev troet, at jeg var A, altså. Han fik så easy tag med. Han kom ind på stream og spurgte ham med join. Jeg var virkelig forvirret der også, altså, det vil jeg sige. Åh, helt hvid. Skifter. En død skifter. Ja, en apps ved vindue. Han har trukket sig, skifter. Nej, hvor er det dårligt, mand. En banan. Ej, timing. Ja, kan jeg banan 0-2? Der var en kort skifter. Var der en hus? Balkon? Var han? Ja, jeg tror på balkon, ja. Du går op ud og skyde. Død. Pit. Død. En pit. Pit.
Midt. Ej, hvor er jeg dårlig der. En midt. Low. Eller halv. Lille, lille. Det er jo lidt. Au, det er altså nogle fine klodses, vi får her. Ja, det er helt fint. Klods, klods eller detention i døgnet. Jeg glemmer skifter der, det var vundet af miskommunikation, vi lige faldt så mange mand. Jamen, det er helt sikkert derfor. Men jeg er glad for, at du så tager ansvaret der, ikke? Jamen, der stepper så... lige op en gang. Det må man sige. Vi kaster bare med næs nede på bananen. Følger lidt, de er mange på B. Åh! Han kom bare løbende igennem smoken. Sejt clear skifter. Ja, jeg clear, jeg clear. Go til Dart. Til de venstre. Rundt den lyn med. Ser ud til hans saber. Og han var lige der, tror jeg. Ej, ja. Fæk ham, skift ham. Total i orden politiarbejde. Det bliver næsten lidt for kort CT, rundt vi får, hvis vi bliver ved sådan her. Ja, det gør ja, jeg altså. Synes heller ikke, I får lov til at vise jer svært som CT. Nej, det er skidt. Nej, det er virkelig. I hvert fald ikke på serveren. Der bliver kastet to smoke smidt. Jeg tror, det er over på B af front. En, der pusher smoken. Hvor er det ulækkert. Er han fremme midt? Ja. Jeg føler bare, det er nede B, måske. Så er det bare fremme B. Kan vi smide en smoke i CT? Ja, jeg håber, den ligger der nogenlunde. Åh, jeg står lige på den anden side. Var det ikke hit? Nej. Ej, det var simpelthen... Nej. Jeg slipper rundt. Jeg fik ikke noget skifter. Hvorfor kan jeg ikke trykke E på Jax? Hvad? Ja, kan jeg få droppet nogen? Jeg vil altså sige, at jeg vandt 128 tick. Ja, hvad skal du have i? Jeg står midt i suppen. Jeg bliver flashet og brændt. Hvor er det hjernedødt, det der? Jeg tror lige pludselig, de kan noget, bare fordi det er vundet en rundt. Altså, jeg bliver bare taget ud, siden jeg ikke fik lov til at spille på AV'en mere. Så er jeg gået ned i et sort hul. Har man ikke så godt længere. På side. Har du det, eller hvad? Der er en library. Jeg holder sådan en dyb graveyard. Der kan også stadig være en lip. Jamen. AFK. Jeg tror på ham. Ah, nej. Han baitede os. Du blev baitet. Så er man fandme desperat efter at få runder, hvis man skriver det. Ej, han narrer bare fjenden! Så må han gerne få det, altså. Kan du smide, Jax? Betjente 3 til en AV. Ja, skifter. Lukker dybt her. En til halvvæg. De er bare glade for utility, mand. Så kan man sige, jeg splasser. Ej, hvor er jeg ved, mand. Ja. Bare frem med Pyro Sprayen op midt. Den side. Nice. Gifter. Lige lang. Også en kort. Okay, de holder begge vinkler. Jeg kommer over alt mod kort. Hvad er bagfra, ikke? Det er sindssygt, det der. Han har 10 HP, om der kommer fra midt. Jeg gider ikke ud her. Lugter lidt af en clutch og kick round, det her, ikke? Ja, det synes jeg også lidt, det gør på en lang. Nå. Du blev skudt af en for lang, Oliver. Ja. Nå, jeg har ingen penge. Jack skal droppe til... Jeg kan droppe også... Jack skal droppe mig. Ja, jeg skal også droppe. Hold da fast. Så har man lige statskassen her. Det er jo sidste runde, så... Ja. Jeg tager sgu lige den der i stedet, for så er der en, der kan få min lorte skins AK. Er der ikke skins på... Twitch's firmakontoen? På budgettet? Ja, ja. Not so much. Ej, det er desværre kun, hvad vi lige... Det er det der med begrænsede ressourcer, det er fordi, I har købt dobbler alle sammen. En top banan. Nej, lad os prøve at køre noget apps eller et eller andet. Jeg synes, det er meget bedre, både midt og... Føler bare, at jeg er hvid. Non-stop i det her. Ja, de er virkelig glade for flashbangs. Der er en CT. Og de er væk på ben. Ja. Ej, Gax. Altså, de molos der, de ligger ikke, som de skal være. Det er der, fordi jeg bliver presset. Panda. Ja, sidste er knife killing. Så, han kommer. Kommer nu. Ja, kniven frem 0-2. Ja, han så dig, Du har ham, Gax. Ej, 0-2. Det var ikke meningen, jeg skulle blive set, jo. Skal jeg bedre den hele, eller hvad? Jeg har en god pistol her. Vi skal bare rushe ned med den. Vi er meget sådan 12-3 hold. Fuldstændig. Full rush ned med den, bam, den banan. Det er det, vi kører. Ja. Hvad gør vi, siger det? Prøv at sige igen. 5 mand midt. Skifter. Ja, det er lige præcis. Skifter. Og 0-2-0-2, det er modtaget. Den er lige til at tage hjem. Flash. Hey. Det var en... I rushe banan, tror jeg. Ej, det er banan.
Ja, yep. Efter dem. Alle fire, og en i spawn. Sidste to er kommet op. Top banan. De er på vej ind og blande. De er på vej ind og blande. Ja, ja. Ej, ja. Pish. Flik. Når de ikke. Jo, det gør de. Er der toeren, tror jeg? Eller hvad? Ja, ja. Easy. Bang, bang! Ej, det gør du bare ikke. Du skal købe Kevlar, for så... ja, det var et fejl. Det var det ikke. Åh, men altså... Beklager Easy, men det er det, vi har arbejdet med. Så. Altså 04 har sagt, han planter bomber, og når han planter bomber, så defuser han også bomber. Det er en fin arbejdsfordeling. Ja, det synes jeg altså. Jeg vil gerne B. Jeg går B. Ja, jeg går bare A her. Så ser det fuldt snart banan. Han er banan. Så er i den der 19 HP. Sådan. Kling! Er det rank-up game? Ja, det kunne det jo godt være, ikke? Hvor kommer B, tror jeg. Der er flere. Ja, jeg blev bare... Der er mange. Nej, det blev også. Jeg skulle have svunget sammen der. Nå. Nej, der var kun én. Der var kun én som banan. Ah, var det nemt. En i gangene. Nej, vi har pæk. Og 92. Der er i hvert fald en op på B. Banan er midt. Men også banan. Ja, var det ikke det? Ja, ja, der er en banan. Han kan være gået hele vejen rundt, ikke? Men... Fuck da kæft. Line er lige så fint op. Det er jeg glad for. Nu kan jeg droppe mig et eller andet. Giv mig en MP eller ja, du kan få her. Sådan der. To sikker midt. Jeg ser ingen banan, ingen til banan. Med ud. Jeg har bukket. Ej, sidst der var ikke med sikker midt. Close. Han har gået op apps. Du er også dig, Isak. To til ham. Okay, apps og nede i bunden er sikker midt. Jeg hører ham her ved T. Ham bagfra. Det er en life kill nu. Det er ikke knivet der. Det er det sidste. Sådan, var det nemt, Snud. Det var det dårligste spray, eller det dårligste tab, jeg nogensinde har lavet der. Det var den. Ja, 16-3 games, der er I godt nok, ja. Nej, det var der får jeg. Hold da kæft, mand. Det var super fedt. Det gad og gad at spille med os. MG, MG. Det er ikke engang 100. Det... MG back in business, du. Det var super fedt, I gad og gad at bruge jeres tid på at hygge lidt med os her. Det var hyggeligt. I poppen. Det var fedt. Mega nice. Tak for games. Så tak. Vi skal have noget aftensmad nu, tror jeg. Jeg tror også, det skal. Det skal jeg også. Ja. Jamen, det lyder godt. Jamen, god aften til jer to. Ja, ses i frokoststuen. Yep. Ses. Ja, ses. Hvad foregår der til jer? Vi lige spillet to games med politiet. Det er fandme lol.